Ja, men det er sjovt. Nogen, de skal bare være på tværs. Jamen, det er det. Jeg har det også sådan lidt skørt nogle gange, fordi man kan godt se, at folk, de er lidt trodsige. Også med, altså du ved det der med at have mundbind på. Sådan. Så nogen, de sådan, så går de med den, altså sådan ned under hagen, eller sådan neden under, så næsen stadig er fri, ja, og sådan noget, hvor man bare sådan, ja, altså have det fucking på, eller blive væk. Ja, ja, lige præcis. Altså. Jeg så også lige en for Dansk Folkeparti, ude for en eller anden kommune af, sådan en lille kommune, lige en lidt Sønderjylland. Kunne have været. Så står så der sådan en... De er jo store derude. Så står der sådan en rigtig Karen ude i sin have, og står og viser, hvorfor mundbind ikke fungerer. Hvordan ved hun det? Jeg ved, hun da ikke en skid. Jeg gad ikke engang se videoen. Men du ved, hvor jeg bare tænker sådan... Prøv at tænke på det, så står hun herude i sin have. Jeg vil lige demonstrere, hvorfor mundbind er ligegyldigt, og så står hun der, og så laver hun et eller andet... Jeg tror faktisk, hun prøver at hælde vandet igennem den. Og så der rende vand igennem. Og jeg tænkte bare sådan... Hun er jo idiot også. Jeg ved godt, og jeg kan godt se for nogle synspunkt det der med, at det er jo ikke dokumenteret, at mundbind faktisk hjælper. Who gives a fucking fuck? Yeah. Hvis det bare... Altså, hvis der er en chance for, at det hjælper. Præcis! Then fucking do it. Og så galt er det altså heller ikke her på. Nej, hold nu op. Ja, lige præcis. Altså. Slap nu af. Jeg havde jo faktisk, det vil jeg ærligt sige, jeg havde et corona-nedbrud her den anden dag. Nedbrud? Mm. Hvad betyder det? At jeg var sådan... Jeg var helt... Du magtede det ikke mere? Jeg magtede det bare nul, altså. Jeg fik bare lige sådan en dag, hvor jeg bare sådan tænkte, nu har jeg bare lyst til at stryge på klub, og jeg skal bare... Det skal gå helt... Altså, stikke helt af. Også fordi 100 år siden, jeg var ude at rejse, og... Mm. Der skal fucking ske noget, altså. Der havde jeg lige sådan en dag, hvor jeg bare var helt i kælderen. Jeg tror også, det var, fordi vi har været lidt stresset her i den sidste periode med at skulle både få firmaet til at gå i gang og lave podcast og altså sindssygt mange arbejdstimer ved mit arbejde. Der ja, altså der havde jeg lige 3 døgn, hvor jeg ikke lavede anden, og det giver ikke mening. Nej. Men ja, der har været kul i komfuret. Så hed man det så skidt til. Altså, men der havde bare, jeg havde ikke lavet anden arbejde i 3 døgn i streg. Altså sådan, det var det eneste, jeg havde lavet. Og der kunne jeg godt mærke, der var sådan, jeg var træt, jeg havde måske ikke fået nok at spise, sådan, og der var corona, det var bare, jeg havde lyst til at tæve folk.